hvordan man lægger en grime på Kalua, uden at have løs hest. Så hun starter med at få en grimer i træktøj. Den har hun i sin venstre hånd. Så skal hun have fat i sin tøjle, når hun nu skal have lagt grimen på halsen af Kalua. Så hun holder fast med sin højre hånd i højre tøjle. Bruger så begge hænder, mens hun stadig har fast i tøjlen, til at få grimen op over hovedet på Kalua. Sådan. Nu har hun stadig fat i tøjle og træktøj, men hun behøver faktisk ikke holde fast i tøjlen. Så den slipper hun og nøjes med træktøjet. Så skal hun have tøjlen viklet ud af grimen. Så det starter hun med først lige at trække frem, løfter op og lægger den så tilbage ud over grimen. Sådan der. Grimen den skal vi snart bruge, så den lægger hun frem. Og så kan hun gå i gang med at spænde op. Så trækker hun transen af, hvis hesten vil slippe bidet. Det vil den gerne. Lægger transen på armen eller skulderen, trækker grimen af og sætter den på igen. Kabinhagen spændes, selvfølgelig udad. Så mangler hun bare tøjlen. Og den kommer af sådan her. Tada!